Værsgo. Det er vores spil, der hedder Golfi, og det handler om at skyde den her ind mellem nogle af de huller. Og så har man 5 skud. Hvordan skyder man? Det kan bare gøre på forskellige måder. Du skal skyde bag den her linje. Og det gav point så? Ja. Mm-hmm. Ja, hvad er så det unikke ved jeres? Ja, det unikke det er, at det simpelthen er lavet så pænt. Og så, ja, det er det bedre. Det er smukt lavet. Det er smuk kvalitet. Det er det unikke. Men hvad med ideen med spillet? Er vi familie sammen? Ja. Ja. Det kan jeg godt sige. Ja, og hvad så med reklamen? Hvad er budskabet i jeres reklame? Prøv at få den lidt tættere på heroppe. Hvad står der der? Der står mange ting. Der står få sin legetøjsbutik nær dig. Og så koster den 150. Og så børn elsker det. Og så står der Golfi. Okay. Og sagde I, hvad målgruppen den var? I sender med familier, eller sagde I noget? Hvad? Hvor gammel skal man være? Fra 5 til 12, tror jeg. Og så sækken der, det er så de der familiefædre eller noget. Forældre. Ja, ja. Okay. Tak for det.